Nogle af de punkter, der står der. Som det øverste, der står der, hun skal være med til at tage vare på forkyndelsen og sakramenterne. Og hun skal være med til at tage hånd om, at alle ting foregår med rigtighed her i menigheden. Det vil også sige opsøge dem, der har brug for hjælp. Og så skal hun også være med til at have ansvar for børn- og ungdomsarbejdet. Så der er mange opgaver i at være med i ledelsen i en menighed. Og vi skal også læse det, som jeg læste i onsdags, hvad Guds ord siger om at være leder i en menighed.